Hej. Nu skal vi til at lave et lille forsøg, og vi skal se på, hvordan kaffen køler af i min kaffekop. Jeg har min termokande med vand. Jeg bruger ikke rigtig kaffe, jeg bruger bare vand. Jeg har en LabQuest med en termoføler, og hvis jeg lige holder LabQuesten op, så kan man se, at her er lige omkring 14 grader herinde i mit værksted. Vi står i værkstedet i dag. Så, jeg koger lige lidt vand. Den har næsten lige kogt, men jeg koger det lige igen. Sådan, hælder jeg vand op i koppen. Koppen har stået ude hele natten, så den er også lidt kold. Så sætter jeg min termoføler ned. Og så starter jeg mit forsøg. Bum. Og hvis vi lige kigger på denne her, så skal vi lige se, om jeg kan holde den her. Så kan man se, at vandet lige nu er på 76 grader. Jeg har sat den til at køre i 4 timer. Sample hver halve minut. Ja, der er en prik deroppe på de der 76 minutter. Og så skal vi se, hvordan temperaturen den aftager i den her kop, som står der. Kop med termoføler. Vi kommer igen lidt senere og kigger. Hej hej. Der er gået lidt over en time, så vi går lige ud i værkstedet og ser, hvordan det går med temperaturen. Ikke? Og hvis jeg lige vender den der, hvis jeg kan det. Det kan man sgu ikke. Nå, så vender jeg, så stopper vi den lige her. Og så kører vi videre. Og vi kan se her, der er gået 67 minutter. Temperaturen er nede på 28,7 grader. Og hvis vi ser på grafen, så er den er ikke lineær i hvert fald. Den aftager, men det går langsommere og langsommere. Vi kommer igen senere og ser, hvordan den kommer til at se ud, den her graf. Hey, så er vi ude i værkstedet igen. Der er godt nok 25 minutter tilbage af forsøget, men jeg tror bare, vi stopper den her. Og lad os lige se på, hvad vi har. Her har vi opstillingen. Og hvis vi lige ser på, hvor langt vi er kommet ned. Der er gået 217 minutter. Altså der er 23 minutter endnu, hvis jeg vil have den til at køre i 4 timer. Temperaturen i vandet. Der er 16,8. Og vi havde jo cirka 14 grader herude, da vi startede. Og prøv lige at se en fin graf. Mine elever, de vil med det samme sige eksponentielt aftagende funktion. Men er det nu også det? Ja, det er det faktisk. Fordi der sker det i vandet hernede, at energien fra vandet og ud til omgivelserne, til den omgivende luft, er proportional med temperaturen indeni. Og det kan vi skrive op sådan her, at vi har ændringen af temperatur i vandet, er altså proportionalt med forskellen mellem omgivelserne og vandets temperatur, eller vandets temperatur og omgivelserne. Ikke? Og K er her så en positiv konstant. Og så kan man vise sådan der, at løsningen til det her er en eksponentielt aftagende funktion, e i minus kt, gange med en konstant c, og så plus t omgivelserne. Og hvis vi kigger på den, og så kan vi sige, jamen vi ved jo, hvis vi kender startværdien for temperaturen, og den var noget med 76 grader her, hvis jeg husker rigtigt, så er det startværdien, så kan vi faktisk vise, at c er lig med startværdien minus omgivelsernes temperatur. Der står et minus der, selvom det er svært at se. Så det der sker er altså, at når tiden går, så bliver det her led, går mod 0, og så går temperaturen i vandet til omgivelsernes temperatur. Det giver meget god mening. Vandet var varmt til at starte med, og energien går fra vandet og ud i luften, indtil at der er samme temperatur i vand og luft. Det var Newtons afkølingslov med sådan en fin eksponentielt aftagende graf. Og den går altså mod, det er svært at se her, men der er altså en horisontal asymptote her på de her
14 grader, hvis der stadig er 14 grader herinde i værkstedet. Og det var det for denne her gang. Vi snakkes ved. Næste gang har jeg et rigtig sjovt forsøg. Der skal vi kigge på fryseren. Den står der i hjørnet.